Velkommen til Østjylland i 30 minutter. Hver eneste år bliver 118.000 kvinder udsat for psykisk eller fysisk vold i deres eget hjem. Partnerforhold kender ikke forskel på samfundsklasse eller kultur. Det kunne være en person tæt på os. Velkommen til dig, Rikke Fraholt. Tak. Der var en skræmmende tal, jeg læste om. Mm-hmm. Du er narmterapeut, kropterapeut, seksolog og parterapeut. Mm-hmm. Og du har 10 års erfaring fra krisecenter. Mm-hmm. Fra frygt til frihed, det er en gratis og anonym tilbud, og det er det, vi skal snakke om i dag i vores program. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, når vi i Danmark, vi er jo en af de lykkeligste lande i hele verden, og det har vi fået tit flere gange. Hvordan kan det passe med det her tal, 118.000? Vil du fortælle os om det? Ja, det kan jeg da gøre mit bedste til i hvert fald. Fordi at man kan sige, jeg ved jo ikke så meget om, hvordan de her lykkestudier er udfærdigt. Ja. Men jeg ved noget om vold, og jeg ved, at vold er et stort tabu i rigtig mange familier og mange relationer. Og derfor er det også nogle tal, som når du siger de her 118.000 kvinder årligt, så er det jo nogle tal, man virkelig skal grave efter i de sammenhænge, hvor det ligesom bliver synligt, at der er vold, nemlig et krisecentertilbud eller rådgivningstilbud, som det vi har oppe her. Sådan at det, den synlighed omkring volden viser sig. Så det her, det er de tal, som faktuelt kan hentes i de instanser, hvor man ligesom arbejder med vold og ved, at der er vold til stede. Men det kan være meget flere. Det vil være mit gæt, at det er i hvert fald det, vi ser på nogle af de her nyere undersøgelser. Der er lige lavet et stort studie på Sjælland i samarbejde med Ø-stifterne, som også funder vores projekt og Maryfonden, hvor man er gået ind og har lavet nogle meget specifikke spørgeskemaer til gravide. Og hvor man tidligere fandt, jeg mener det var 6-8 om året, så har man i det her projekt fundet 1-2 par om ugen, hvor der er noget, der ligner vold. Så når vi sådan specifikt begynder ligesom at mindsette vores spørgsmål eller vores sådan indføling med, hvad er der på færde her, så vil jeg gætte på, at tallene kan vise sig at være højere, desværre. Det er også den erfaring, vi har også, blandt andet fra det projekt, vi skal tale om i dag, du og jeg, at der er virkelig behov for noget oplysning, og der er også behov for nogle indsatser, så vi kan komme volden til livs og gerne også lave noget forebyggende, for at det ligesom reproducerer sig selv. Eller hvorfor tror du, nogen vælger ikke at anmelde? Fordi at det er et stort tabu. Altså, det er både et stort tabu at være udøver af volden, og det er også et stort tabu at være voldsudsat. Fordi man ved, at med vold følger der en masse skam og skyld, og det glider rundt både, kan man sige, mellem udøver og udsat, men det går jo også ind i familien. Og samtidig er der jo ofte familier og børn knyttet ind i det her. Så hvis man skal ud af det her og ligesom gøre det synligt, så står man jo også nogle gange med en familie, der skal opløses. Der skal tales om det her måske, så det bliver synligt ude i samfundet, og det er en stor skam og et stort tabu på eller en høj pris at betale. Kæmpe måske, høj pris at betale, tænker jeg. Ja. I er en ny indsats, eller en ny proces, som startede for nogle måneder siden, vil jeg sige. Vil du fortælle lidt om finansiering, hvor den kommer fra? Ja, det vil jeg. Altså, vi søgte Ø-stifterne om penge til det her projekt, fordi vi oplevede i vores krisecenterregi, at der var stort behov for det, der hedder ambulant rådgivning. Mm. Det vil sige, at man har mulighed for bosætten her i Østjylland og henvende sig ansigt til ansigt og komme i samtale med psykologer og terapeuter og også bare i en afklaringsfase i forhold til at finde ud af, er det vold, jeg er udsat for, eller er det noget dysfunktionalitet i parforholdet. I hvert fald kan man sige, at vores sigte er at lave en indsats og kreere en indsats her, hvor man har mulighed for at få op til 5 gratis rådgivningssamtaler. I hvor længe?
i et forløb, som kan vare over det, vi har fundet til 2 år. Ja. Så man kan sige, hvis man nu kommer ind, så vil man kunne få nogle samtaler ret hurtigt, hvis det er det, der er behov for, men man vil jo også kunne strække sit forløb lidt ud, hvis det er det, der er brug for. Og det er nu, vi lige nyopstartet med det her, og jeg kan sige til dig, at jeg har sat SIM-kortet i klokken 14.30 og 14.40 havde jeg den første opringning. Så, så vi har virkelig oplevet et stort efterspørgsel på det her. Mm. Den navn fra frygt til frihed, vil du fortælle lidt om det? Ja, det vil jeg. Altså, det er jo sådan lidt catchy, kan man sige, og det skal det jo nogle gange også være i de her tilbud, for at man også på en eller anden måde fanger lidt an. Vi har også en undertitel, der hedder Lev frit, og det er fordi, at det vi ønsker, det er jo, at man får mulighed for at ligesom komme ud af de her voldsdynamikker, og får mulighed for fri leveførsel, altså at man bliver frisat fra de traumespor, der er forbundet med volden. Og det kan være, vi har jo tilbud både om individuel støtte, men vi har også tilbud om parterapi eller familiestøtte. Mm. Så det kan jo også være i de her scener, hvor begge parter er interesseret i at indgå i det her. Fordi frygten behøves ikke blot at være frygten for partneren. Det kan også være frygten for volden i det hele taget. Kan det også have noget, der er frygten for fremtiden? Ja, det er et rigtig godt perspektiv at have på. Fordi der er knyttet frygt for fremtiden, og også frygt for de konsekvenser, det har at begynde at kigge ind i det her element af dysfunktionalitet, der kan ligge i den parrelation eller kærlighedsrelation, man er i. Når folk ringer til dig, hvad problematikken er? Hvad spørger de? Ja, jamen det er meget forskelligt. Altså det kan jo være... Så altså den første samtale kan gå med at afklare, er det vold, jeg er i? Eller hvad er det, der foregår her? Ikke? Det kan være alt fra en ung pige, som oplever det meget voldsomt, at hun er blokeret af sin ekskæreste på sociale medier. Og det oplever hun som vold. Og der må vi gå ind og lave en selektering af og på en eller anden måde arbejde ud fra, kan man sige, både de retslige principper omkring vold og psykisk vold, men også de socialfaglige definitioner med, at her skal der være nogle gentagelser til stede. Det skal være gentagende manipulationer, ydmygelser eller afskæringer fra at leve et liv i frihed. Mm. Så en ung pige som hende vil vi forsøge at bringe til noget ro i løbet af en telefonsamtale, men vil ikke tilbyde hende et forløb hos os. Så har vi haft nogle kvinder, der ringer og har brug for afklaring i forhold til længerevarende parforhold, og hvor det vi kan høre, det er, at der er gentagende systemer af vold i familien. Og her er det meget hensigtsmæssigt at byde dem ind til samtaler, hvor de kommer ind i forløb. Det kan også være mødre. Vi har haft nogle mødre, der ringer på vegne af deres børn, hvor de oplever, at deres døtre har været fastlåste i nogle parforholdsrelationer, og hvor de føler, at partneren i større og større grad isolerer dem fra kontakt med familien. Og det er også et af de parametre, hvor vi tænker, her er der noget, der er bekymrende, og der er nogle systemer, som vi meget gerne vil hjælpe til at få kigget på. Og der giver det så mening, at vi får, og det skal altid være personen selv til at henvende sig, så vi ligesom kan få sat noget i gang. Det vil sige, det her, jeg vil forstå det, tilbuddet er til alle, der har et eller andet problem derhjemme eller hos nogen. De føler, at de har et problem, så kan de ringe, og de kan guide dem via telefon. Okay. Præcis. Og du skrev også noget, og vi skrev jo lidt sammen inden interviewet her i forhold til naboer. Ja. Eller, altså det her med, hvis man oplever, der er noget her, som man finder en dårlig lidt fornemmelse i maven, og der er noget her, som en adfærd, som man er bekymret for, eller man hører en masse høje lyde, eller man fornemmer, at der foregår noget her, som man som medborger har det rigtig svært med, eller man som veninde, eller man som familie kan mærke, at der er noget her, der skurer, der er noget her, der føles ubehageligt, og der er noget, der ligner vold. Vi kan ikke vide, om det er det, men der er noget, der ligner vold her. Så er det en rigtig god idé at ringe til vores tilbud, fordi så kan vi hjælpe med ligesom at afklare, hvad er det, vi ser som voldsfaglige, der er på færde her, og i alle tilfælde,
måske få en rigtig god samtale med dem, som er impliceret i det her. Ja. Ud fra det, du fortæller, så kan alle kan man i princippet ringe til jer for at få en guide eller sådan en rådgivning. Ja. Men kan det altid lade sig gøre via telefon? Altså, vi har åben på telefonen fra 8 til 15 i alle hverdage. Mm. Men det er sådan, vi er to personer tilknyttet det her forløb, og nogle gange sidder vi jo i samtale. Okay. Så er det muligt at indtale en telefonbesked til os, eller sende os en sms, hvis man vil det. Og så har vi ligesom forpligtet os på via projektet at kontakte personen inden for det næste døgn. Og det er det, projektets formål er. Det er også, at man ret hurtigt skal kunne komme i dialog med os i forhold til det her. Så det er vi forpligtet på, og det er det, vi vil gøre. Det er i hvert fald det, som er start, at det via telefon. Ja. Eller og så er det jeres vurdering. Ja. Ja. Og vi har snakket lidt, eller jeg nævnt lidt den der frygt. Mm. Er det forhold, man er i, det situation, man er i, eller fra fremtiden. Kan man overvinde det frygt? Hvad siger det i en erfaring? Ja, altså det siger min erfaring bestemt ja til. Altså der er jo nogle ret fastlåste systemer på færre her. Og man ved også fra forskning på området omkring krisecentre, at der er noget også med nogle tidlige traumespor, som bliver aktiveret ind i det her. Men samtidig har vi jo en rigtig god erfaring med, at når man får hjælp, og man bliver ligesom oplyst også om, altså hvad det er, der foregår her, så har vi også mulighed som mennesker fra at frisætte os fra det, der er vores traumespor, eller fra de aktuelle systemer, vi befinder os i. Så det må jeg med smil på læben sige, at det er en mulighed at komme ud af selv der, hvor man kan føle sig virkelig, virkelig fastlåst. Altså vi har haft nogle kvinder med lange års ægteskaber, altså som i 20-30 års ægteskaber, og som aldrig har kendt til andet end de systemer, de lever i. Som når de bliver oplyst om, hvad er det egentlig for noget, de står i? Hvad er det for en dysfunktionalitet, der er? Og hvad er det for former for vold, der er knyttet ind i det her, den her relation? Så får de jo mulighed for at gøre noget andet. Men når man ikke ved andet, altså hvis det var den første kæreste, hvis ikke man ved andet, så har man ikke mulighed for at gøre andet. Så oplysning er jo det første skridt til også at have mulighed for at ligesom tage nogle nye livsafsæt. Fra din erfaring, fordi du har også 10 års erfaring fra krisecenter og har oplevet og hørt mange, mange skæbner og historier, har der været nogle tilfælde, hvor kvinderne vendte tilbage til det liv, de havde før? Mange gange. Og hvad er årsagen? Det er, at der jo også er kærlighed. Der er jo også kærlighed. Det er svært at forstå det. Det er rigtig svært at forstå, men der er jo også kærlighed knyttet til det her menneske. Engang var der jo en forelskelse, som det ofte starter med jo. Og så bliver det jo også til kærlighed. Og for nogens vedkommende er det jo det, man kender til. Så derfor kan det også være svært at bryde ud af, hvis der er børn involveret, en familie involveret, en masse historik, en masse minder involveret. Så kan det godt være, at der også er vold, men det har for stor en pris at sige farvel til, måske i første omgang. Så nogle gange er det mere trygt at vende tilbage til det, man kender, end at tage nye skridt ud i det ukendte. Det ved man jo om al menneskelig udvikling, ikke? At det er jo også nogle gange sådan, vi er knyttet som mennesker. Jeg læste i hvert fald i starten med det stigende antal, og det hører man fra forskellige medier, at vold er desværre blevet en mere synlig og kendt del af vores samfund. Hvad efter din vurdering igen? Hvad er årsag til det stigende antal? Jamen jeg tror i virkeligheden, at det er, at vi er ved at bryde tabuet omkring vold. Altså, at der er noget... Mener du også kvinder? Eller jeg mener i det hele taget som samfund. Jeg mener i det hele taget som samfund. Mm. Der er vi virkelig i at tage nogle skridt i forhold til at bryde nogle af de her mere tabuiserede traumer. Hvad kan der være det her trauma, du snakker om? Det kan jo for eksempel være, at man får en opmærksomhed på, at nogle meget, meget tidlige udviklingstraumer,
de bliver voldseksponerende, fordi man ved, at når mennesker med et uroligt nervesystem kommer ind i verden, jamen så er der risiko for, at det på et eller andet tidspunkt udvikler sig til en eller anden grad af vold, fordi vold er ligesom en del af de her traumaspor. Der var lavet, blev lavet et stort studie i Norge og skrevet en bog, der hedder Hvorfor krænkede børn bliver syge voksne, og den er skrevet af læger og psykologer og peger rigtig meget på, at de her tidlige traumer ofte bliver en udløser til vold senere i livet, enten som udøver eller som udsat. Og ikke bare det, men også at det er avler fysisk og psykisk sygdomme. Og det er fordi, der jo i vores tidlige dannelse sker en påvirkning af vores nervesystem, som man ved også, og vi ved også fra den virkelighed, vi befinder os i, at det ofte er knyttet på nogle mennesker, som er i en stor ubalance. Og det har vi jo haft i hvert fald tidligere rigtig god og haft et behov for at skjule for verden, fordi det var skamfuldt ligesom at være med vores menneskelige sårbarhed og vores utilstrækkelighed og også vores onde gerninger, ikke? Fordi man kan sige, at vold er jo altid en uhensigtsmæssig gerning, ikke? Så jeg synes, at oplysningen gør, at vi i højere grad tør stå ved de systemer, vi også bærer som menneske. Tilbuddet fra Frygt til Frihed, er det til kvinder, eller kan også godt være nogle gange mand ringer? Ja, altså vi har oplevet kvinder, der ringer, og vi har faktisk også, hvis jeg skal sige det, været en lille smule ensporet i vores ansøgning, for vi har søgt til kvinder og familier, og det er jo fordi Fonden Gaia driver to krisecentre for kvinder, så det har jo ligesom været det, der har været vores ekspertise og vores målgruppe, men jeg skal virkelig plagiere for det, der hedder Mandecentret, og jo den nye lovgivning, der er kommet her til april, som har vedtaget, at vold er vold, og at vold er ikke kønsbestemt, mænd er også udsat for vold. Så på den måde er der jo steder, man kan henvende sig, også hvis man er mand, og man er udsat for vold. Så, og der har vi her i Østjylland jo et tilbud i Aarhus, Mandecentret i Aarhus, hvor man kan kontakte dem, hvis man er mand og udsat for vold, og de kan yde lige tilstrækkelig rådgivning, som vi er i stand til. Men hvis du må rette mig, hvis siger, det ikke er fagligt rigtigt, stort set det er kvinder, der bliver udsat for vold, og det er det, statistikkerne viser, eller hvad? Ja, altså der blev lavet en undersøgelse i 2001, som viser, at det er 5,5 tror jeg, procent af den danske befolkning, der er kvinder, og 3% er mænd. Så det er alligevel stigende, det her med, og det er så psykisk, det var under psykisk vold, ikke? Der er nogle tal, som er voldsommere på fysisk vold. Der er det ofte kvinder, der er udsat for den fysiske vold. Men der er en ret stor procentdel af mænd, der er udsat for psykisk vold også. Men det her tal, du fortæller, det kan også godt være lidt interessant at vide, at kvinderne eller vi også kan være årsagen til vold. Det er det. Og vi vil jo også gerne med det her projekt signalere, at vi har en mulighed for at tilbyde parterapi. Mm. Så hvis man nu sidder ude her i Østjylland og tænker, vores parforhold er virkelig, virkelig præget af noget, der er vold eller ligner vold. Vi er meget i tvivl om, hvad det er. I hvert fald kan man sige, at det måske har en ret stor negativ effekt for vores parrelation eller vores familieliv. Så vil vi virkelig gerne appellere. Har I samarbejde med andre organisationer her i Østjylland eller i Aarhus? Altså, jeg har blandt andet været nede ved Østjyllands Politi og holde et oplæg omkring det her og uddele folder og brosyrer. Og vi har også fået kvinder henvist fra Østjyllands Politi til projektet. Vi har samarbejde med Møderhjælpen inde i Aarhus. Vi har samarbejde med Røde Kors. Og vi har også et samarbejde, tæt samarbejde med Aarhus Kommune. Og søger også at samarbejde, og særligt med krisecentre her i Østjylland. Altså vi har fået henvisninger fra kvinder fra Randers Krisecenter, Silkeborg Krisecenter og nogle af de andre centre her i Aarhus omegn. Så vi søger et bredt samarbejde, fordi det vi er interesseret i, det er at komme så bredt ud som muligt med det her tilbud, og at vi på den måde har mulighed for at hjælpe så mange som muligt. Og det er allerede nu et godt brugt tilbud, heldigvis, for det har vist sig, der er et stort behov for det her. Så det er vi jo på sin vis, det lyder paradoksalt, glade for,
fordi det er jo også et tegn på, at der er et behov for mere af det her oplysning, og der er et behov for flere af de her ambulante tilbud, hvor man ikke behøver en indskrivning på et krisecenter, men man har mulighed for at komme og få noget gratis rådgivning. Når du nævner, hvilket er meget rigtigt i forhold til som barn under opvækst, under opdragelse, der er nogle svigt eller nogle manglende viden fra forældrene, der er årsag til, at vi som voksne gør noget upassende i samfundet eller overfor vores partner. Men hvor tidligt skal man oplyse børnene? Hvorfor en alder vil de forstå, at vold passer ikke nogen steder i samfundet, tænker jeg. Er det i børnehaver, er det i folkeskole, er det i gymnasiet? Hvor skal man oplyse vores unge? Ja, altså jeg vil i hvert fald tænke, der skal være en vis modenhed. Man kan sige, som det er i dag, så når børn kommer med deres mor på krisecenter, og nu også deres far heldigvis for lovgivningen, så er de berettiget til 10 psykologsamtaler. Og det kan jo være meget forskelligt, den måde man arbejder med børn. Fordi hvis børnene for eksempel har en alder, hvor de er mellem 3-6 år, så er det rigtig svært at være i samtale om. Så kan det give mulighed for at lave det, der hedder noget sandplay eller noget legeterapi. Ja. Hvis børnene er lidt ældre, så har vi på krisecenteret børnesamtaler, for uden de her psykologsamtaler, så er det nogle andre systemer, man arbejder med. Det er rigtig svært at tale om oplysning i forhold til børn. Altså, men det vil være væsentligt at tale om oplysning i forhold til unge. Ja. Så jeg tænker, at oplysningen for unge, for eksempel i de gymnasietilbud eller videregående uddannelser, vi laver jo også og forsøger at lave noget oplysning på fagfaglige uddannelser, sådan så der ret hurtigt kommer noget ind, når man arbejder eksempelvis som socialrådgiver eller pædagog eller skolelærer, at der også er noget voldsfaglig viden, der bliver givet med her, så man er også som fagperson er i stand til og spotte nogle af de her, lave noget tidlig opsporing af børn og unge, hvor man kan have en mistanke om, at der er vold til stede i familien. Jeg tænker, hvor du sagde også i starten, at vold, der kan være mange ting. Ja. Per definition, hvad er det, vi kalder vold? Der er mange, der ikke ved, hvad vold er. Nej, det er et rigtig dejligt spørgsmål, fordi jeg tænker, det er også vigtigt at fortælle offentligheden, at vi sådan opererer med flere former for vold. Altså man taler selvfølgelig, den fysiske vold kender de fleste til. Så opererer vi jo også rigtig meget med psykisk vold, og det er der blevet en lovgivning indenfor. Men vi oplever også mange, der oplever økonomisk vold, altså hvor kontokort, hvor NemID bliver hacket, hvor der bliver stjålet penge, eller det, der hedder materiel vold, hvor der bliver stjålet ting, hvor der bliver ødelagt ting. Og så er der den sidste voldsform, som er seksuel vold. Og seksuel vold er ofte knyttet på den psykiske vold og på den fysiske vold. Så man kan sige, at de fem voldsformer er det, vi opererer med som parametre for, at der er vold til stede. Og det skal være mere end en engangsting. Det skal være noget, som er systematisk gentagende gang. Og gentagende. Det er der, hvor vi kategoriserer det som vold. Der kan være noget, der er virkelig krænkende. Der kan være noget, der føles virkelig som et overgreb og er krænkende. Det anerkender vi. Men hvis det ligesom skal ind i vores projekt eller ind i krisecenter regier, så skal der være noget, der er systematisk og gentagende. Når du fortæller om det her forskellige form for vold, og det bliver så langt, at de kontakter jer og søger hjælp og kommer hen til jer, hvordan de her kvinder bliver påvirket? Igen, jeg spørger efter din lange erfaring også fra krisecenter, hvordan bliver de påvirket? Er de, er de klar til forandring? Det er meget, meget forskelligt, hvilket afsæt man får. Der er stor forskel på, om man har levet i massiv vold gennem mange år, så ser vi kvinder, der er utrolig nedbrudte. Altså som fysisk og psykisk er virkelig nedbrudte. Hvor der er en stor påvirkning inde i deres kropssystem, hvor der er en stor påvirkning i livsførelse, hvor der er stor grad af isolation. Eller nogen, som ret hurtigt erfarer, hov, jeg lever i noget, Som jeg føler er krænkende. Jeg kan se nogle systemer i det, jeg har brug for hjælp i det, og som kommer ud af det i løbet af, nu siger jeg, nogle måneder eller et års tid. Så der er meget stor forskel på, hvad er parametret her, hvad er det, vi oplever.
under alle parametre er det gældende, at der er en ret stor grad af skyld og skam, altså hvor kvinden føler sig selv forpligtet ind i det her, hvor hun føler, hun har haft et ansvar i noget, hvor hun føler sig skamfuld over ikke at være gået, eller med det samme har reageret på det her. Så det er parametre, vi arbejder med, uanset, kan man sige, omfanget og uanset varighed. Så men, udlæggelserne kan variere ja, det kan de. Kvinde til kvinde det kan eller de, og samtidig har jeg brug for at sige, at der kommer jo også nogen, som har levet meget kort tid i vold, som er virkelig nedbrudte. Så det er jo også noget med, hvad har man med af psykisk ballast fra tidligere i sit liv? Hvordan er netværket omkring kvinden eller familien? Ikke? Så der er en masse parametre på spil her, der handler lidt altså som er bredere end blot, hvor lang tid og hvor stort er omfanget af voldet. Ikke? Så, men vi går jo altid ind i alle sager individuelt. Det gør vi i vores individuelle rådgivning. Det gør vi også, altså man kan sige, i krisecenter-regiet. Det er et individuelt afsæt. Og for mig som en kollega, som nabo, som veninde, der sidder og kigger på det, har jeg også et ansvar som medborger, som civilsamfund. Fordi grunden, jeg spørger det, for nogle gange tænker man, det er ikke mit problem. Mm-hmm. Jeg skal ikke komme tæt på, det må hun selv finde ud af. Hvad er din erfaring? Hvad er det, de tråd til os, der er vidne til lignende situationer? Det er ikke at føle et ansvar, men føle omsorg. Ja, at føle omsorg, og med den omsorg tænke, kunne jeg med det blik, jeg har her, det omsorg, jeg har for mit medmenneske, hjælpe til, at der sker en udvikling her, for der er noget, der føles ubalanceret, der er noget, der ikke føles rart, der er noget, der ser ud som om, at der er nogle krænkelser, der finder sted, eller noget, der bliver undertrykt, noget, der bliver ydmygt, noget, der bliver isoleret. Og med den bekymring, så er det rigtig godt at have omsorg for sine medmennesker. Altså, det vil sige, kan jeg ringe som en ganske almindelig person, der bor i Østjylland, bor i Aarhus, jeg kan ringe til jer og fortælle om en situation fra en veninde? Ja. Og så vil vi kunne rådgive om det, vi, og altså den bekymring, du måtte have, og den omsorg, du måtte have for din veninde, eller din nabo, eller dit medmenneske, det vil vi kunne hjælpe dig til på en eller anden måde, og invitere til, hvad der skal ske her. Hvad er det, vi kunne rådgive dig om? Hvad er det, du har set og lytte til? Er det gentagende? Er det systematisk? Hvad er det, du oplever? Og i det tilfælde, at vi tænker, der er en kandidat enten til det her tilbud, eller vi oplever, det er så voldsomt, så der skal anvises til et krisecentertilbud, så vil vi jo kunne give dig noget rådgivning. Og vi ved, at det hjælper, at man ligesom har nogle redskaber til, hvor skal jeg henvise videre til? Hvad er det, jeg skal gøre her? Så man må endelig kontakte os, hvis man går med den her fornemmelse eller af bekymring. Den bekymring, den fornemmelse, den omsorg for et medmenneske, hvor man tænker, der er noget på færde her. Hvis til sidst du skulle forklare ganske kort, hvordan projektet kan hjælpe borgerne, hvad kan det være? Jamen, vi ønsker jo at hjælpe borgerne til, kan man sige, at oplyse omkring vold, oplyse det, vi lige talte om tidligere i programmet med, hvis man kunne gå med nogle bekymringer som borger, så kan vi være med til at lave noget oplysning i forhold til at bringe voldsfaglighed ind i den bekymring, man måtte have. Og vi ønsker virkelig at bidrage til, at et hvert menneske kan leve frit, og i den her kontekst kvinder og familier, hvor der er vold til stede, at vi kan være med til via projektet at frisætte et hverdagsliv og frisætte livskvaliteten til at leve frit uden at stå i systemer eller skyggen af vold. Tusind tak for din forklaring, og tak fordi du ville være med til at sætte ord på en meget, meget, meget vigtigt emne i vores samfund, og som I kunne høre Rikke sige, alle kan kontakte Frygt til Friheds projekt og få gratis og anonym viden. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.